Frede har en ven, der hedder Åge, men han bliver kaldt for Cyberdon, fordi han altid går og praler med, hvor meget han scorer på nettet. Cyberdons fede fest. Det var blevet fredag. Frede og Benny var shinet op. De var på vej til Åge. Jeg siger dig bare, det bliver den fedeste fest, sagde Benny. Jeg har min tvivl, sagde Frede med en bekymret mine. Jo, vi kommer til at vælte os i babes. Det har Cyberdon selv sagt. Frede og Benny nåede frem, og Benny ringede på dørtelefonen. De blev lukket ind og hastede sig op ad trapperne. Da de var nået til 3. sal, sagde Benny: Hvorfor skal Cyberdon absolut bo på øverste sal? Det er der til at få et hjertetilfælde af. Lidt efter var de nået op til døren. Jeg synes ikke, jeg hører musik, sagde Frede. Benny ringede på. Der blev lukket op. Det var Åge. Hvad så, Cyberdon? Kører det bare derudad, sagde Benny. Det kan du bande på. Det styrer bare for vildt, sagde Åge. Sig mig, må vi komme ind? Spurgte Frede. Ja, selvfølgelig, sagde Åge og flyttede sig. Snart var de alle inde i den store stue. Et sofaarrangement og nogle lænestole prydede det ene hjørne. Et reolsystem indeholdt et musikanlæg, som var slukket. Sig mig, hvor er alle folk? Sagde Frede. Og hvor er babesene? Kom det fra Benny. Jamen, de er skam på vej, sagde Åge. Hvad mener du med det? Klokken er snart 10, sagde Benny. Ja, her er ikke et øje, sagde Frede. Jeg vidste det, sagde Benny. Cyberdon for helvede, nu tager du dig fandme snart sammen. Du går her og praler med, hvor meget du styrer på nettet, og så er det hele bare varm luft. Det passer ikke. Jeg kan godt fortælle jer, at jeg scorer på det net. Jamen, hvor er så folk henne? Spurgte Frede irriteret. Jamen, de er bare lidt forsinkede, men kunne I forresten ikke lige hjælpe mig med at købe et par ting til festen? Det kan vi da godt, sagde Frede. Snart var de nede ved det lokale døgnsupermarked. Åge fræsede ind i butikken. Frede og Benny fulgte efter i et lidt mere behersket tempo. Der gik ikke mange minutter, så havde Åge fyldt indkøbsvognen med øl, sodavand, chips, dip og alt muligt andet til sin fest. De kom hen til kassen, og lidt efter havde kassedamen kørt alle varerne forbi kasseapparatet. Det bliver 498 kroner. Åge tog sig til lommerne. Nej, det er løgn. Jeg har glemt mine penge, udbrød Åge. Helt ærligt, tag dig sammen, sagde Frede. Kan du ikke lige låne mig? Spurgte Åge og så bedende på Frede. Der blev stille et øjeblik. Jeg har kun 300 på mig, sagde Frede. Benny hev sin punkt frem. Her, sagde han, og rakte Frede 200 kroner. Så gik Frede hen til kassen og betalte. Men så er det også sidste gang. Du skylder mig allerede penge, sagde Frede. De var kommet tilbage i lejligheden. Åge havde sat noget teknomusik på og var ved at arrangere tipsene på et bord. Det ringede på døren. Åge gik ud for at åbne. Halløjsa, er det her, der er fest? Lød det ude fra gangen. Det var Ronnys stemme. Yes, det er her, det rykker, sagde Åge. Ronny kom ind sammen med Ib og en dreng med store ører. Bagved kom 2 drenge mere. Da han så, at der kun var Frede og Benny, gjorde han store øjne. Sig mig, hvor er alle de babes, du snakkede om? De er på vej, sagde Åge. Og hvad med den hotte chick, du havde scoret forleden, spurgte Ib. Jamen, hun kommer senere, det kan du være vis på, sagde Åge og hævede sine øjenbryn. De festede, drak øl, spiste chips, hørte musik til langt ud på natten, men der kom ikke en eneste babe. Cyberdon for helvede, du er en røv, sagde Benny. Du lovede os, at der ville være patter fra væg til væg, men der er ikke skyggen af et kussehår. Ja, det er jeg sgu ked af, men jeg har også lige fået en sms fra min kæreste. Er forhindret, står der. Ja, den er god med dig, sagde Benny. Du har sikkert sendt den til dig selv.